Og samme landsby, som vi havde lige før, var hun. Det er så fra Nordkurdistan, det her tøj. Og de bærer så bæltet andre. Det er så fra landsby, der hedder Roshavan. Her har hun bæltet på en anden måde end den anden landsby. Og det her er rigtig hårdvarme musik, så der er gang i nu. Igen tøj fra Diyarbakir. Lidt mere afslappet, noget man kan gå i til hverdag. Og alt igen er håndlavet og håndsyet. Det er også tøj fra Hårdvarme. Lidt mere afslappet også, og meget lækker her på. Og skoene, det er også håndlaget og håndsyet. Og det er nogen, man også kan gå med jeans. Bemærk det kurdiske flag på tøjet. Og håndlaget sjal. Det her, det er der mange kvinder, der går med på grund af, at der er det flotte flag. Det her det så også forsvindende, og det er meget moderne at have sjalen på nogle dage, og så er det kortere ærmer end de andre. Og mændene er også begyndt på at have de her blomstrede bælter på. Roser, de små blomster, alt det er håndlavet. Og tit så laver man det selv. Og igen, herretøj fra Slimmerne. Og der er knapper på, det var der ikke i gamle dage. Det er en kvinde, der sidder herinde, der har syet det her smukke tøj. Og det er så også tøj, man bruger i Slimmerne. Og bemærk, der skal altid være en masse guld på tøjet.
gudsmykker som bælte. Meget mere afslappende at have på. Det der er virkelig de her tidligere, hvor det er rigtig dyrt, men jeg kan sige, det kan jeg virkelig godt lide. Og igen korte ærmer, ikke det der hænger ud. Hvor det glæs, og man kan se, det er det, der skal sundhedsjagten. Det med de lange ærmer på kjolerne, det er når man skal danse, vi kan se senere, hvorfor man har det. Så hvad så, hva? Når nu ser de sige det snart. Og igen herretøj, men ikke, her er der ingen knapper og ingen sjal til. Så det her er det traditionelle. Og det er jo udvalgt styr. Og hvad der gør jeg har brugt, hvad der står for det her. Det er jo ikke. Annars, det her er så igen for slængerne og Holland. Bemærk, det er ikke stofpiller, de har på her. Der har de smykker på og kjolen er lidt giftigt. Så der kan ikke prøve at vinde den spilskala, og det var det. Og alt skal glemme det, som I kan se, det nederste gør. Og det her er så fra en by, der hedder Balkan. Og igen meget enkelt og meget lækkert at have på. Det er ikke så stift i det. Og så har hun pyntet lidt op med vesten, så der sker lidt.